derude? Jo, den ligger om bag bakkerne. For neden af, du ser bakken der. Ja. Er det godt? Det er skide godt. Jeg slipper ikke. Skide godt, det her. Ah, det er godt. 2 sekunder, det er godt. Så kommer der noget ned. Det er godt. Du lige prøve at dreje den lidt rundt, så kan vi også teste det. Nu rører du rundt. Havnen og kanalen. Da man kom helt ud til havet her. Kan komme... Det er faktisk ud. Du er bare turen derinde. Så meget jeg ikke kender her. Nej, det er sgu ikke. Hold nu kæft. Hvor tit er I sådan heroppe? Altså, sjov eller for arbejde? For arbejde? Det er ret skidt. Nå. Jeg tror, vi har i min kommune, Søllerød, eller Rudersdal Kommune, der har vi cirka 20 steder eller sådan noget, der kan køre ud. I den højde her? Ja, i den højde her. Og så er der selvfølgelig rigtig mange steder, der får hvor stigen kører med. Men altså, det er sådan noget, det vildeste, vi